Okay, er du klar? Okay. Jeg skal lige skrue helt op for lyden. Sådan. Er du klar? 1, 2, 3. Halløjsa, Alberte! Tusind tak for sidst i Holsted. Det var så mega hyggeligt, mand. Jeg vil bare lige hoppe forbi her på din fødselsdag, og så ønske dig tillykke med de 10 år, og så har jeg faktisk fået lov til at afsløre, at du skal med til min koncert i Silkeborg, når jeg spiller der til marts, og vi skal skrue totalt op for livet sammen. Jeg glæder mig så meget til at se dig igen, og det bliver så mega hyggeligt. Du kan godt glæde dig. Kan du have alle tiders fødselsdag, og så hilse omkring dig og tro på dig selv. Vi ses. Ej, seriøst? Ja, seriøst. Seriøst? Ja, seriøst. Det var så mega hyggeligt. Ej. Er du glad? Ja. Værsgo, skat. Alberte 10 år. Næsten. Velbekomme, skat.